Jeg burde kunne forstå andre mennesker, men jeg misforstår dem. Og jeg håber, det går bedre for jer, men jeg misforstår andre mennesker igen og igen og igen. Og det er tit de samme misforståelser. For eksempel så undervurderer jeg andre menneskers motivation. For eksempel så møder jeg mennesker, som siger, at de gerne vil leve sundt. Og de taler meget om det. De har lagt planer for, hvordan de vil spise, hvordan de vil motionere. Og nogle gange så virker de meget begejstret, og de taler længe om det. Og så nogle gange så holder jeg lige øje med dem. Og så kan jeg jo se, at det skete der jo ikke noget ved. De får ikke motioneret. De spiser ikke sundt. Der sker ikke noget som helst. Og så tænker jeg, jamen så er du jo ikke motiveret. Så er du jo ikke rigtig motiveret. Hvis du var motiveret nok, så ville du jo handle på det. Jeg har jo også talt med mennesker med et rusmiddel overforbrug. Og nogle gange har jeg ført lange, motiverende samtaler med dem. Og vi er blevet enige om, at de skal skære ned på deres forbrug. Så holder jeg lidt øje med dem og ser, det gør de ikke. Og så tænker jeg igen, jamen så er du ikke motiveret. Så er det jo bare noget, du siger, så er det jo ikke noget, du ønsker, så er du i virkeligheden jo på ingen måde motiveret for alt det, som du taler om. Og så har jeg i mange år superviseret professionelle. Og jeg skal love for, at de blev superviseret i mange timer. Længe. Og så nåede vi frem til, at så havde vi så en aftale. Så vendte jeg tilbage en måned senere for at finde ud af, at det var jeg den eneste, der havde. Fordi de medarbejdere, de gjorde præcis, som det passede dem. Og det var da ikke, fordi de sådan havde fået det aftalt, så de nogenlunde gik i samme retning. Nej, de gik i alle mulige forskellige retninger, fuldstændig som det passede dem. Og igen så tænkte jeg, jamen så er I jo ikke motiveret. I er jo ikke motiveret for supervision. Hvorfor skal jeg komme her og supervisere, hvis I alligevel ikke hører efter, hvis I ikke vil bruge det til noget, hvis der ingen motivation er for noget som helst? Alt det her, det er misforståelser. Og jeg burde vide bedre. Jeg ved bedre. Jeg ved, ligesom I ved, at motivation er parathed til handling. Det vil sige, at motivation er ekstremt vigtigt i et menneskeliv, fordi det er alt det, vi er klar til, som vi er parate til, som vi ønsker os, som giver mening for os, som kan lindre vores smerte. Men motivation er kun det at være parat. Og på den måde kan motivation være meget overvurderet. Bare fordi man er motiveret, bare fordi man er topmotiveret, er det jo ikke sikkert, at man kan handle på det. Og det ved I om nogen. I ser hver eneste dag mennesker være motiveret for forandring, men så bliver det for svært. Så er det for tøft. Så kan man ikke, fordi barriererne er for store. Alt det ved jeg jo godt. Jeg ved jo godt, at det kan være for svært at handle på alt det, som man så gerne vil, som man i virkeligheden er motiveret for. Og alligevel kan jeg komme til at undervurdere andre menneskers motivation, bare fordi de ikke er i stand til at gøre det. Problemet er, at når jeg først begynder at undervurdere andre menneskers motivation og laver den første misforståelse, jamen så kommer den næste. Og jeg håber ikke, det sker for jer. Men det sker desværre for mig, at jeg kigger på andre mennesker, og så tænker, ekspert i eget liv? Nej, ikke dig. Ikke med det. Det er da helt uhensigtsmæssigt. Det er da problemskabende. Det går jo ikke, det du har gang i. Og nogle gange, så kan jeg kigge på andre mennesker, og så kan jeg få en følelse af, at jeg bare går her og ved bedst. Og hvis I nogensinde har kigget på andre mennesker og på deres liv og tænkt, ved du hvad? Hvor er det heldigt, at du møder mig, som bare går her og ved bedst. Og lige der, hvor jeg ved bedst, så tænker jeg, der er ingen tid at spilde. Der er der ikke nogen grund til at vente på noget som helst. Der er der ingen grund, fordi ved du hvad? Du skal styres, skal du. Du skal motiveres, skal du. Du skal adfærdsreguleres, skal du. Det er da det, du skal. Og jeg er så sikker, fordi jeg jo ved bedst, så er jeg så sikker på, det vil du også blive glad for. Åbenbart på lidt længere sigt, fordi folk virker ikke begejstret lige det samme. Men jeg tænker, du skal styres. Der er ingen tid at spilde, så jeg går i gang med at styre andre mennesker. Altid, synes jeg, i den rigtige retning bevares. Men de skal styres, skal de. Og så går jeg i gang med at styre, og hvis I nogensinde har prøvet at ville styre andre menneskers adfærd, så har I måske også evalueret. De vil ikke. De vil ikke styres, vil de ikke.
Og de vil ikke i den retning, som jeg vil have dem i, vil de ikke. Fordi andre mennesker vil gerne leve. Ja. Og så vil de gerne løse de problemer, som de selv synes, de har, og ikke dem, som jeg synes, de har. Så de vil ikke styres. Det, der så er besynderligt, det er, at når jeg først er kommet i gang med at tænke, at du skal styres, skal du. Og jeg opdager, at det kan jeg ikke. Så kommer jeg altid i tanke om, jamen så skal du da styres noget mere. Du skal da styres noget strammere. Og så fortsætter jeg. Og I kan jo godt høre, det er jo ikke intelligent. Altså jeg har lige konstateret, at styring ikke virker, og så tænker jeg, det vil jeg gøre noget mere af. Som jo heller ikke kommer til at virke. Men jeg kan være så fastlåst i den tænkning, at jeg bare tænker, så må jeg styre noget strammere, så må jeg styre noget mere, så må jeg blive endnu mere tydelig i min styring. Og nogle gange når jeg så langt ud, at jeg laver regler, at jeg laver retningslinjer, hvor jeg tænker, der er noget her, det er forbudt, og der er noget her, det er det, du skal, og så laver jeg en regel. Og hvis I nogensinde har været med til at lave en regel eller en retningslinje, som andre mennesker skulle følge, så ved I også, hvad der sker. Man vil blive ramt af angst for regelbrud. Fordi hvad hvis de ikke vil gøre det? Hvad nu? Så står man der. Så står man der med alle sine regler, og der er ikke nogen, der følger dem. Og så kan man jo stå fuldstændig afmægtig, og nogle gange kan jeg nå så langt ud, at jeg hører mig selv sige, hvis de ikke vil følge mine regler, så skal det have en konsekvens. Og vi snakker ikke konsekvenser, vi snakker straf. Og her, der er jeg fuldstændig faret vild ud i forrådelsen, som jeg kommer til at vende tilbage til. Fordi at jeg ikke kan styre andre mennesker, og det er en gigantisk misforståelse. Og når jeg jo igen og igen mærker, at jeg ikke kan styre andre mennesker, så kan jeg slå over i en tredje, og her den sidste misforståelse, jeg vil nævne i dag, og det er, at jeg kan gå i en fuldstændig stik modsat retning, og jeg kan høre mig selv sige, jeg har prøvet alt, og intet virker. Total resignation. Og det er absurd jo. Altså bare første halvdel af sætningen, jeg har prøvet alt. Det kan man sige, det er meget. Alligevel. Alt. Altså samtlige metoder, alle teknikker, alle kundskaber, som er udviklet, lad os sige, inden for de sidste 100 år bare, og måske bare dem, vi bruger i Skandinavien bare. Altså, der er jeg jo op imod, jeg ved jo ikke engang alt. Så kan jeg jo heller ikke have prøvet alt. Nogle gange har jeg sagt det efter 2 uger. Jeg har prøvet alt. Det kan man sige, det var hurtigt. Og have gennemprøvet samtlige metoder, der er udviklet på 14 dage. Og lige også nå at lade det virke. Og evaluere det. Det giver ingen mening. Det er simpelthen så uintelligent. Og det er jo en total resignation, som jo ikke giver nogen mening. Og lige der, hvor jeg påstår, at jeg har prøvet alt, så er jeg afhængig af, at der er gode mennesker omkring mig, som er i stand til at gennemskue og se lige igennem det her og se, ikke alt, jo. Altså, du har prøvet 3 former for styring. Det var det. Det er ikke alt. Der er mere at gøre. Der er flere kundskaber. Der er flere metoder. Der er altid mere at stille op. Men som menneske kan jeg være så kognitivt reduceret, at jeg tænker, at jeg må have prøvet alt, fordi jeg kan ikke finde på mere. Og i virkeligheden er det jo det, som jeg har brug for, at der er nogen, der kan se igennem, og kan se, at jeg nu er faret vild, at jeg kan ikke komme i tanker mere. Og det vil sige, at jeg har jo brug for hjælp til at komme i tanke om, at der var der også alle mulige følgende metoder. Der var jo også alle mulige vejledende metoder. Vi har der mange flere metoder, vi har der meget mere kundskab, end det, som jeg lige præcis har forsøgt mig med i de første 2 uger. Og så kan man sige, hvorfor? Hvorfor laver jeg de misforståelser? Altså fordi jeg ved bedre. Jeg er da uddannet bedre, ligesom I ved bedre. I er uddannet bedre end det. Og alligevel så bliver jeg ved med at lave de her misforståelser. Hvorfor? Jamen det er der forsket i. Og det var noget forskning, som startede jo et sted i forhold til fattigdom. Hvor man har haft en forundring, især blandt psykologer og økonomer om, altså hvad er der galt med fattige mennesker. Fordi vi ved, og det er foruroligende veldokumenteret, at fattige mennesker træffer uigennemtænkte, kortsigtede beslutninger i deres liv.
Og jo mere fattig man er, desto mere kortsigtet og uigennemtænkt bliver det. Og det er i forhold til sundhed, det er i forhold til økonomi, det er i forhold til fremtidsvalg, det er over hele linjen. Man vidste bare ikke hvorfor. Man vidste bare, at fattige mennesker træffer ikke gennemtænkte beslutninger i deres liv. Og så var der en periode med frustration blandt psykologer og økonomer over, hvad er der med fattige mennesker da? Altså, nu, vi har fortalt dem om sund kost. Og hvad gør fattige mennesker? Ja, så spiser de junk food alligevel. Vi har sagt til fattige mennesker, lad nu være med at ryge. Du bliver syg af det, du dør af det. Og hvad gør fattige mennesker? Så ryger de jo alligevel. Altså, vi har sagt til fattige mennesker, prøv nu at spare lidt op. Lad nu være med at bruge alle pengene inden for de første 14 dage. Hvad gør fattige mennesker? De bruger deres penge med det samme, og så har de jo ikke nogen penge tilbage sidst på måneden. Hvad er der galt med fattige mennesker? Ja, det, der var galt, det var, at det var rige mennesker, som sad og drøftede, hvad der var med fattige mennesker. Der var ikke nogen fattige mennesker med i de her drøftelser, så hvor skulle rige mennesker dog vide noget som helst om det om? Heldigvis så var der en israelsk-amerikansk psykolog, som tog til Indien. For her, der kan vi finde erfaringsspecialister. I den sydlige del af Indien, så fandt Eldar Shafir, så fandt han 464 sukkerrørsbønder. Fordi når man er sukkerrørsbonde i Indien, så er man før høsten fattig. Hvorimod efter høsten, der er man rig. Og Eldar Shafir havde 2 intelligenstest med, som primært fokuserede på de eksekutive funktioner, som vi tager de daglige beslutninger med. Og så intelligenstestede han alle sukkerrørsbønderne før høsten og efter høsten, i en tilstand af, at de var fattige, og en tilstand af, at de var rige, og det var de samme mennesker, og det var de samme 2 intelligenstest. Han fik 2 sæt af data, som viste, at deres intelligens i gennemsnit steg med 13 intelligenspoint. Det er meget. Det er rigtig meget, og det kan man slet ikke. Altså det kan ikke lade sig gøre at øge sin intelligens med 13 intelligenspoint. Altså normalområdet ligger på 100 plus minus 20. Så 13 intelligenspoint, det springer alle rammer. Der var total forvirring over, jamen bliver man mere klog af at blive rig? Og der ved vi bare, nej, det gør man ikke. Der har vi da rige mennesker nok til at sige, ej. Så det var udelukket. Det, som han derimod var kommet på sporet af, det er, at så kognitivt reduceret kan man blive som menneske i en periode af sit liv, som er præget af knaphed. Hermed var den vigtigste gren af psykologien skudt i gang, knaphedens psykologi. Fordi når man er fattig, jamen så er der mange former for knaphed. Der er jo tydeligvis knaphed på penge, men det er jo ikke kun det. Det er jo også knaphed på handlemuligheder. Knaphed på råderum, knaphed på andres respekt, knaphed på håb for fremtiden, og desværre også nogle gange knaphed på selvrespekt. De former for knaphed er destruktive for et menneske, og det er knapheden, som er problemet. Vi kan ikke trives, og vi bliver kognitivt reduceret som mennesker i den periode, hvor vores liv er præget af knaphed. Fordi de her sukkerrørsbønder havde ikke fået 13 ekstra intelligenspoint i gennemsnit. Nej, de havde bare fået adgang til al den intelligens, som de altid havde haft, som de var født med, men som de i den periode, hvor de var fattige, ikke havde adgang til. Det her, det er vigtig psykologi, det er vigtig forskning, og i virkeligheden, så vidste de det godt. I vidste det jo fra stressforskningen, fordi vi ved, stressede mennesker, de får svært ved at lære, de får svært ved at huske, og de får svært ved at skabe sig overblik over situationer. Så vi ved godt, at stressede mennesker er kognitivt reduceret i den periode, hvor de er stressede. Inden for knaphedens psykologi vil man sige, jamen det er jo på grund af knaphed på restitution, knaphed på kontrol, knaphed på meningsfuldhed, som gør, at man bliver syg af stress. Og så ser vi den kognitive reduktion. Når man bliver behandlet for sin stress, når man ikke længere er stresset, så får man jo adgang til al sin intelligens igen, som man bare lige har mistet adgang til i den her periode. I ved det for alle de mennesker, I har mødt, hvis liv er præget af omsorgssvigt. Altså knaphed på omsorg, knaphed på fællesskaber, knaphed på opbakning.
Og når man der lever et liv, som er præget af de former for knaphed, så ved vi også, at der er for mange, som bliver for risikovillige, hvor de ikke kan konsekvensberegne, hvor de tager de her kortsigtede beslutninger i deres liv, fordi deres liv stadigvæk er præget af knaphed på omsorg. Det her, det ser vi også i den nye ensomhedsforskning. Vi får jo flere og flere ensomme mennesker i vores rige lande. Og der kan vi se, at ensomme mennesker, som lever et liv præget af knaphed på relationer, knaphed på fællesskaber, knaphed på, at der er nogen, som har brug for en, der ser vi, at der sker en kognitiv reduktion i form af initiativsvækkelse. Man får simpelthen sværere og sværere ved at tage initiativ i den periode, hvor man er ensom. Det er ikke, fordi man er initiativsvækket, men man mister sine evner til at tage initiativ i den periode, hvor ens liv er præget af ensomhed. Og det er jo en forbandelse i sig selv, for det er lige præcis i den periode, hvor man har mest brug for at kunne række ud, og for at kunne sætte i gang, og for at kunne tage noget initiativ, men det er så det, man bliver ramt på. Knaphedens psykologi kan vi bruge til at forstå andre mennesker. Og i virkeligheden giver det os en pejling på, hvor finder vi alle løsningerne i vores arbejde. Med alle de mennesker, I møder, som I har ansvar for at hjælpe, så handler det jo om at kunne gennemskue og se lige igennem, hvad er det for nogle former for knaphed, som præger dit liv. Fordi så ved jeg, hvad mit arbejde er, og det er at reducere knaphed. For hvis vi kan lykkes med at reducere knaphed i andre menneskers liv, kan vi frisætte intelligens. Og det samme gælder for os. Og det er i virkeligheden det, jeg skal tale om. At vi kan som professionelle, som medarbejdere, som ledere, som konsulenter, så kan vi i perioder blive en kognitivt reduceret udgave af os selv. At nogle gange, så ved vi bedre. Vi kan bedre, men vi gør det ikke særlig godt. Fordi at vores arbejdsliv kan også være præget af knaphed. Af knaphed på tid, knaphed på penge, knaphed på tryghed i ansættelse, knaphed på restitution, knaphed på ledelse. Og når vi oplever, at vores arbejdsliv er præget af knaphed, jamen så risikerer vi at blive en dårlig version af os selv. Og vi risikerer at reagere med forrådelse. Og forrådelse, det er jo som nævnt det her gamle nordiske ord. Det hedder forrådelse på dansk, det hedder forrådelse på norsk, det hedder forrådelse på svensk, og det hedder råden på færøsk. Vi har et gammelt nordisk begreb her, som måske ikke er særlig velkendt, fordi det er ikke særlig behageligt at beskæftige sig med. Fordi forrådelse, det betyder, det er, at man som menneske kan udvikle sig på en måde, hvor man gradvist bliver mere og mere rå. Hvor man bliver mere og mere hård. Hvor man bliver mere og mere ligeglad. Hvor man bliver mere og mere kynisk, og hvor man bliver mere og mere resigneret. Det er dels en reaktion på knaphed. Altså på, at man bliver kognitivt reduceret. Fordi det, som forrådelse i virkeligheden handler om, det handler om ikke at tænke, og ikke at føle, og ikke at bekymre sig. Men det gør vi jo. Vi tænker jo, vi føler jo, vi bekymrer os om alt muligt. Men nogle gange, så er det ikke til at holde ud. Og nogle gange, så kan man ikke tænke alle de tanker, man kan ikke føle alle de følelser, man kan ikke være i alle de her, man kan ikke forholde sig til alle de mennesker. Og så kan man bruge forrådelse også som en mestringsstrategi, hvor man prøver ikke at tænke, og man prøver ikke at føle. Fordi nogle gange, så står man i situationer, hvor man kan være så slidt, man kan være så afmægtig, man kan stå så alene med et ansvar, som er alt for stort at bære, og så kan man prøve nogle gange bare lige at gøre det lidt stille op i hovedet. Bare lige ikke tænke, bare lige ikke føle, bare lige ikke bekymre sig, bare lige et øjeblik. Og det er forrådelsens væsen. Det bliver vi nødt til at tale om, for det skal vi have fundet nogle løsninger på. Fordi her er ikke godt at være, og vi bliver ikke dygtige til vores arbejde. Vi får ikke brugt vores kundskaber, vi får ikke hjulpet nogen, så længe forrådelsen er vores mestringsstrategi. Men det, jeg har brug for, det er, at I kan se lige igennem de forskellige udtryk for forrådelse. Så altså, vi holder fast i, det er en mestringsstrategi, det er en reaktion på knaphed, det er et forsøg på at tænke mindre og føle mindre. Og det kan man gøre på 3 forskellige måder. Og jeg vil bede jer om at være opmærksom på, det er svært at opdage hos sig selv, derfor vil jeg bede jer om at være opmærksom på det her hos jeres kolleger, hos jeres medarbejdere, hos jeres ledere rundt omkring. Og noget af det, I skal være opmærksom på, det er den ene form for faresignaler eller symptomer på forrådelse. Og det er der, hvor man reagerer med irritation.
Og jeg ved ikke med jer, men jeg kan nogle gange være så irriteret. Jeg kan bare mærke på det hele. Der er ikke nogen, der skal prøve på noget. De skal ikke spille op med noget som helst. Jeg finder mig ikke noget som helst fra nogen som helst. Det kan der bare lige mærke. Og nogle gange, så er jeg irriteret allerede på vej på arbejde. Altså, hvor man kan sige, okay, altså du er ikke engang ankommet endnu. Der er ikke nogen, der har sagt noget til dig endnu. Men jeg kan også bare mærke, du skal heller ikke prøve på noget som helst. Det er der hele tiden. Altså, der er noget her at lægge mærke til. Altså, der er jo fare på færde. Det er jo symptomer på noget. Når jeg er så irriteret, så er der jo noget, der plager mig. Der er jo noget, som er for svært for mig. Ellers ville jeg jo ikke have det på den her måde. Og hvis I kender jeres kolleger godt, så kan I høre det her på skridtene. I kan godt høre, når I har en kollega, der kommer hamrende ned ad gangen med de hårde hæle i det tempo, så ved man godt, man skal ikke være sjov i dag. Og allerede her ved man noget. Man ved noget om et menneske, man ved, der er noget, der plager dig. Der er noget, som irriterer dig. Der er noget, som går dig på. Og i stedet for bare at smutte selv, så kunne man jo rykke tæt på, fordi man ved, der er et menneske her, der har brug for hjælp. Og det er det, som er vigtigt for os at forstå, det er, når vi ser de her symptomer, så har vi et ansvar. Vi har et kæmpe ansvar for at passe på hinanden. Så når vi ser irritationen, så skal vi se, om vi kan hjælpe til. Fordi hvis vi ikke får gjort noget ved det, som er årsagerne til irritationen, så vil irritationen vokse. Så vil man blive mere og mere aggressiv. Og på et tidspunkt, så vil man jo åbne sin mund, og så vil det stå ud med nedsættende tale. Og jeg ved ikke med jer, men jeg kan tale så nedsættende om andre. Jeg kan nogle gange, jeg åbner bare munden, og så står det ud med andre mennesker. De er egoistiske, de er beregnende, de er stædige, de er nære, de er opmærksomhedskrævende, og jeg kan bare blive ved. Helt uden at anstrenge mig. Det står bare ud med nedsættende tale. Og I ved nu noget. Når jeg taler på den her måde, så ved I, det er symptomer på noget. For jeg ved bedre. Jeg ved godt, hvordan man skal tale. Men nogle gange, så kan jeg ikke gøre det bedre. Så det er de ord, som jeg jo bruger, selvom der var jo ingen fagbegreber imellem. Det her, det er ikke professionel tale. Det her, det er afmægtigt tale. Og det er i virkeligheden det, som jeg har brug for, at der er nogen, som kan se igennem. Men jeg kan tale nedsættende om andre, hvor det næsten lyder professionelt. Jeg kan for eksempel lige smide en diagnose. Sådan lidt henkastet kan jeg sige, tror I ikke, at hun måske har en lille smule borderline? Det er da som om hun laver splitting. Og så kan man sige, borderline og splitting, det er fagbegreber. Så det kan man godt tale om. Men jeg er i stand til at tale om borderline og splitting uden noget professionelt indhold. Hvor det jeg i virkeligheden siger, det er, synes du ikke også, hun er røvpisse irriterende og dominerende? Bare lige draperet med lidt borderline og lidt splitting. Og sådan kan man jo misbruge mange diagnoser. Borderline, meget misbrugt. Psykopati, også rimelig misbrugt. Autisme, ADHD, bruges også til mangt og meget. Ellers kan man da lige sige, tror I ikke, der er en psykiatrisk overbygning? Kan det være funktionelt? Er han måske bipolar? Mange diagnoser, som i virkeligheden kan misbruges til, at under neden at vi taler nedsættende. Ligesom vi jo kender fra humor. Men jeg kan sige mange nedsættende ting, hvis jeg lader som om, det var bare for sjov. Så siger jeg noget virkelig, virkelig nedsættende, så griner jeg lige højt, og så og så var det som om, så mente jeg det ikke. Alle bliver forvirret, fordi du sagde det, så du mente det. Når så grinte du, så mente du det ikke. Så sagde du det igen, så mente du det. Nej, det gjorde du så ikke. Nå, det er meget forvirrende. Fordi, hvorfor bliver du ved med at sige det, hvis du ikke mener noget med det? Så hele humoren kan i virkeligheden være en gigantisk camouflage af en nedsættende tale. Og i virkeligheden kan vi bruge alle ord, alle lyde, alle stavelser til at tale nedsættende. Det lærte jeg blandt nogle socialrådgivere, som havde udviklet en kode, som hed, at man sådan lige kunne sige til hinanden, I skal lige være opmærksom på den her familie, fordi de er ressourcestærke. Ja, så vidste man bare, der bliver meget med dem. De vil kræve, de vil klage, de vil kritisere. Man magter bare ikke de der ressourcestærke. Fra dag af, der vidste jeg, okay, hvis ressourcestærk ikke er et kompliment, hvis ressourcestærk er nedsættende tale, så kan alle ord bruges nedsættende. Og det her, det er vigtigt.
Fordi det er ikke et spørgsmål om, at der er nogle ord, vi ikke må sige, og så er der nogle positive ord, som vi skal sige, fordi det er jo bare lyde, det er jo bare ord, det er jo bare stavelser. Det er jo ikke det, der er problemet, det er jo ikke, hvad vi siger, der er problemet, men det er trangen til at tale nedsættende om andre. Det er i virkeligheden det, vi skal bemærke og finde ud af, hvorfor blev det nødvendigt. Hele den her pulje af faresignaler handler om irritation, dem handler om aggression. Det handler om at afvise andre mennesker, skælde ud på andre mennesker, bagatellisere andre menneskers problemer. Det er gennemsyret af en mistro til andre mennesker. Og jeg tænker, det er det her, det skal I nok opdage, det skal I nok lægge mærke til, fordi det larmer med al sin aggression. Men forrådelsen har også et helt andet udtryk, som vi måske i virkeligheden skal bruge mere tid på. Og det er, at forrådelse jo handler om at tænke mindre og føle mindre. Og det kan man gå og gøre lige så stille, lige så stilfærdigt. Kan jeg tage på arbejde og ikke tænke og ikke føle. Bare ikke tænke, ikke føle. Vær til stede, gøre nogenlunde, hvad jeg skal, men ikke tænke, ikke engagere mig, ikke være nysgerrig, ikke være kritisk, ikke gå ind i konflikter, ikke give udtryk for uenigheder, bare ikke tænke, ikke føle. Det er den stilfærdige form for forrådelse. Det er der, hvor vi resignerer. Den passive resignation, der hvor man giver op. Og det skal vi også være opmærksom på. Jeg ved ikke, om vi kan opdage det hos os selv, men vi kan da prøve at lægge mærke til hos andre, om der er perioder af nogen, som bliver for tavse, som ikke længere er så engageret, som ikke længere stiller så mange spørgsmål, som ikke længere er så kritiske, som de plejer at være. For der er en mestringsstrategi, som er den farligste i virkeligheden for os som professionelle, og det er den, som hedder selvcensur. Vi har dansk forskning, som viser, at selvcensur er hovedårsagen til langvarigt sygefravær blandt velfærdsprofessionelle. Altså hovedårsagen. Og selvcensur, jamen det er jo en mestringsstrategi. Det er en mestringsstrategi, som vi mennesker vi kan indføre i en periode, hvor vi bare kan mærke, at vi ikke bliver hørt, at vi ikke bliver forstået. Så kan vi bruge selvcensuren som en selvbeskyttelse. Så det vil typisk være nogle tanker om, at jamen, jeg har sagt det jo. Jeg sagde det til hende, jeg sagde det til ham, jeg har sagt det på møde, jeg har sagt det igen og igen, og der er ikke nogen som helst, der gider høre efter, hvad jeg har at sige. Og så kan man blive så frustreret, at man med sig selv tænker, så gider jeg heller ikke sige mere. Ja, jeg siger ikke, hvis de ikke vil høre på, hvad jeg har at sige, så siger jeg ikke mere. Fra nu af går jeg bare her og ved ting. Det giver en mærkelig tavshed i et rum. Hvis I nogensinde har siddet sammen med kolleger, og der er sket alt muligt omkring ørerne på jer, og der er taget alle mulige beslutninger hen over hovedet på jer, og der er så ikke nogen, der siger noget. Og man sidder og kigger rundt på sine kolleger og tænker, I ved ting, I ved noget, I har erfaring, I har spørgsmål, I har kritik, I har tvivl. Hvorfor er der ikke nogen, der siger noget? Så er I kommet på sporet af selvcensur. For der er nogen her, som ved noget, men som er stoppet med at sige noget. Og vi mennesker, vi kan holde til meget. Mennesket er robust. Det behøver vi robusthedstræne nogen som helst ud af. Vi er robuste. Vi kan holde til enorme mængder af psykiske belastninger. Så længe der er nogen, der ved det. Så længe der er nogen, der ser det. Så længe der er nogen, der hører os. Så lang tid der er nogen, som prøver at hjælpe os. Så kan vi blive ved med at holde til nærmest uanede mængder af psykiske belastninger. Men den dag, hvor vi stopper med at tale, så er der ikke nogen, der ved det. Der er ikke nogen, der hører det. Der er ikke nogen, som kan hjælpe en, fordi vi giver dem ikke længere den information. Og så vil vores mentale robusthed krakelere, og vi vil blive syge. Men jeg forstår det jo godt. Jeg forstår jo godt, at man indimellem tænker, der er jo ikke noget at gøre. Altså det er jo bare sådan, det er. Og det er jo besluttet politisk, og det har vi ingen indflydelse på. Nu må man bare få det bedste ud af det, se lidt positivt på det, og så må man da bare være glad for, at man stadigvæk har 2 gode kolleger tilbage. For mig er det mere ildevarslende at møde medarbejdere og ledere, som har resigneret, som har givet op, som ikke længere siger noget, som ikke længere reagerer på alt det, som de bliver budt. Fordi de andre, som bliver irriterede, som bliver aggressive, som skælder og smælder, der har det sådan lidt, der er der liv, der er der puls. Hvorimod at møde medarbejdere og ledere, som bare sådan lidt, jamen vi kan jo ikke gøre noget ved noget, og der er jo ingen grund til at sige noget, og det har vi ingen indflydelse på, så nu må bare få det bedste ud af det. Det er jo helt dødt.
Altså, er der puls tilbage? Er der liv? Sker der noget? Men så meget kan man forsøge ikke at tænke, ikke at føle. Så er der den tredje, sidste pulje af faresignaler, som kan være endnu sværere at få øje på. Fordi man kan også prøve ikke at tænke og ikke at føle ved at gardere sig bag en positiv fortælling om sig selv. Og det ved jeg ikke, om I har prøvet indimellem at sidde sammen med kolleger og sidde og tale om, ej, hvor er vi dygtige. Ej, det faglige niveau, det er højt her hos os. Hold derop, jamen der kan de andre ikke være med. Altså det er da helt utroligt, så dygtige vi er lige præcis her hos os. Det giver sådan en dejlig stemning. Sådan lidt på den syge måde, men dog meget dejligt, fordi man slipper for at tænke. Man slipper for at føle, hvis man kan bilde sig selv ind, at vi er fejlfri. Vi er uovertrufne. Vi er fantastiske. Igen. Lige der er far på færd. Fordi hvorfor fortæller man overdrevne positive fortællinger om sig selv? Det er jo fordi man forskanser sig. For vi har endnu en mestringsstrategi, som hedder omnipotens. Altså der, hvor man prøver at fremstå som almægtig. Det er man ikke. Man føler sig uduelig, man føler sig utilstrækkelig, man ved ikke, hvad man skal stille op, men nogle gange så kan man ikke holde ud og mærke det. Man kan ikke føle det, man kan ikke tænke det. Og lige der, hvor jeg nogle gange har følt mig så utilstrækkelig til mit arbejde, så har jeg hørt mig selv sige til andre, at jeg kan høre, at I andre har problemer. Nu oplever jeg det ikke selv. Altså, jeg har slet ikke de problemer, som I kæmper med. Altså, jeg går egentlig bare hen, og så siger jeg, og så kører det jo af sig selv, men der har jeg nok altid været god til relationer. Det har jeg. Det er måske også noget med kemi. Altså, der er nogen, der er god kemi. Og så er der så jeg andre. Men jeg ved jo ikke engang rigtigt, hvad det er, jeg gør. Det er bare sådan noget tavsviden. Jeg har det bare utroligt nemt for mig. Men I kan jo komme med mig en dag sådan i sådan en følgeordning, og så kan I jo prøve at se, hvad det er, jeg gør. Se, om I kan kopiere det sådan lidt på jeres egen måde, for om I kan komme op på mit niveau. Omnipotens er gift ind på en arbejdsplads. Ikke så meget på grund af selve omnipotensen. Det er det med, at jeg puster mig op, og så er jeg god til relationer, så har jeg ingen problemer. Men det, der gør, at det bliver smerteligt, det er, at omnipotens går hånd i hånd med devaluering. Samtidig med, at jeg hævder jeg mig på andres bekostning. Så samtidig med, at jeg har ingen problemer, men det har I. Jeg er god til relationer. Det er I så ikke. Så nu må I se, om I kan komme op på mit niveau. Det vil være smerteligt. Man vil blive ked af det, når jeg træder af på folk, som er omkring mig. Men også her har jeg brug for, at I kan se lige igennem det. At I kan se lige igennem, hvis I har mig som kollega, og jeg går og siger, jeg har ingen problemer, det rører mig ikke, altså jeg skænker det ikke en tanke, når jeg har fri, så holder jeg fri, og det hele det praller af, og stress, det har jeg aldrig haft. Ledelse, det har jeg ikke brug for. Supervision, siger mig ikke en skid. Lige der har jeg brug for, at der er nogen, der kan se igennem det. Og se lige igennem mig, og jo i den grad kunne se, du er også et menneske. Og du arbejder også hårdt. Og du kommer også til kort. Og du har også mange svære beslutninger til. Du kommer også til at begå fejl. Så hvor ensomt må det ikke være inde i dig, hvis du ikke engang kan tale om det. I skal kunne se de her symptomer. Jeg håber, at I jo på en måde kan genkende det hos jer selv, fordi så kan I blive gode samtalepartnere, når I ser det hos andre. I får bare lige 2 minutter til at tale med hinanden om der er noget som helst af det, jeg har sagt, som I kan genkende. Ikke fikse, bare genkende. Ja, det var de 2 minutter, I kunne få i den her omgang. Og det, I har gjort her på kun 2 minutter, er hele fundamentet for at finde de løsninger, der er brug for ude på de enkelte arbejdspladser. Alle løsninger, som vi har brug for at undgå forrådelsen, for at gøre forrådelsen unødvendig som mestringsstrategi. Alle løsninger handler om at reducere den knaphed, som er i jeres arbejdsvilkår.
Men det kræver jo, at vi kan genkende symptomerne. At vi kan genkende dem hos os selv, og kan genkende dem hos andre, for at finde ud af, det er ikke sådan, vi er. Vi er ikke kyniske. Vi er ikke hårde. Altså, det er vi ikke. Men nogle gange kan det se fuldstændig umuligt ud, og så kan vi gøre os selv mere hårde. Så kan vi gøre os selv mere rå, end vi i virkeligheden er. Og der har vi brug for at have gode folk omkring os, som ser igennem det, og som straks er med til at finde ud af, okay, hvad er det for nogle former for knaphed, som du lige nu reagerer på? Er det knaphed på restitution? Er det knaphed på kundskab? Er det knaphed på handlemuligheder? Er det knaphed på råderum? Er det knaphed på søvn? Er det knaphed på opbakning? Er det knaphed på ledelse? Hvilke former for knaphed er der tale om? Og fordi det kan være meget forskelligt på jeres arbejdspladser, er løsningerne, de konkrete løsninger, også nødt til at være forskellige. Men det hele handler om at reducere knaphed. Og forrådelse, det er knaphed på mentalisering. Det er knaphed på omtanke. Og derfor så skal det mødes med mentalisering, og det skal mødes med forståelse, sådan vi kan få fundet ud af, hvorfor blev det nødvendigt for netop dig i lige præcis den her periode at reagere med forrådelse i en eller anden variation. Fordi I må jo ikke misforstå andre mennesker, sådan ligesom mig. I må ikke undervurdere andre menneskers motivation. I må ikke komme til at tro, at I kun har styring. I har så meget andet. I har så mange metoder. I har alle de kundskaber, der skal til. Og derfor må I heller ikke forfalde til den dybe resignation og tro, at I har prøvet alt. Og når I så siger, at alligevel vi har prøvet alt, så skal der være gode mennesker omkring jer, som kan høre, ej, sådan kan det føles, men sådan kan det jo ikke være. Vi har så mange flere kundskaber. I har alle de kundskaber, der skal til. I ved godt, hvad der hjælper andre mennesker. I ved godt, ubetinget accept hjælper. I ved godt, resonans hjælper. I ved godt, at fællesskaber hjælper. I ved godt, at åben dialog, hvor I vil invitere alle de pårørende ind, hjælper. I ved godt, at omsorg hjælper. I har alle de her kundskaber, men jeg kan være bekymret for, at i de perioder, hvor jeres liv er præget af, jeres arbejdsliv er præget af knaphed, at I glemmer, hvor meget I rent faktisk ved. Så vi er nødt til at arbejde målrettet med at bekæmpe knaphed i jeres arbejdsvilkår, sådan at vi får adgang til al den intelligens, som I jo har, og al den kreativitet, som I har, og som vi som samfund har brug for. Tak for det.